fra familien, der er på vej i sommerhus, kom det her forslag. Andreas Rødbjerg med Føler mig selv 100. Han har jo lavet Stor mand med Tobias Rahim, og netop Rahim skal vi have fat på nu, for Marianne og Ole i Slemme godt tænker sig, at vi skal høre et nummer med ham. Så det gør vi nu i form af Orange. Jeg har givet liv. Fang os på P4 Aften. Snabelag DR.dk.